Og for mig at se handler det i bund og grund om, at appreciative inquiry er en tankegang. Det er simpelthen et standpunkt, en filosofi, man så at sige tager til sig. Et mindset, et par briller, man tager på og ser verden med. Fordi det betyder ikke, at vi glemmer alt om problemerne, fordi de vil stadigvæk være der. Men vi vælger bare at insistere på, at vi kigger på succeserne og der, hvor det lykkes. Og det mindset, det er med til at gøre, at vi ændrer vores sprog stille og roligt. En banal ting, som de fleste garanteret kender, det kunne være, at i stedet for at begynde at italesætte tingene som problemer, så kunne man tale om udfordringer. Det er en helt banal ting. Men for også lige at understrege, hvor stor betydning vores sprog har, så har man på et tidspunkt lavet en undersøgelse, hvor man havde taget en gruppe af mennesker og vist dem en masse videoklip af biler, der kørte galt. Iblandt det her, der var der et af videoklippene, der gik på, at her var der en bil, der med høj fart kører direkte ind i en mur. Den ene gruppe af folkene, af deltagerne, havde man spurgt om, hvor hurtigt kørte bilen, da den ramte muren. En anden gruppe af deltagerne havde man spurgt, hvor hurtigt kørte bilen, da den smadrede ind i muren. Og forskellen er rigtig slående. Den gruppe, der blev spurgt, hvor hurtigt kørte bilen, da den ramte muren, de svarede i gennemsnit 55 km i timen. Den anden gruppe, de svarede i gennemsnit 66 km i timen. Så bare den måde at tale om forskellige ting med små nuancer, udskiftningen af et enkelt ord, kan være med til at gøre, at vi agerer på en anden måde, at vi tænker på en anden måde om tingene. At vi ser verden med andre øjne. Det var det samme videoklip, de havde set. Det var nøjagtigt den samme situation, de havde set det i, men forskellen er slående. 55 km i timen og 66 km i timen. Og den tankegang skal vi have bragt ind i vores samarbejde, ind i vores organisationer, ind i vores relationer, fordi et fokus på at stille og roligt og ændre vores sprog til at sætte fokus på det, der virker, i stedet for at påpege alt det, der ikke dur. Det er vejen til det. Et banalt eksempel kunne her også være at sige på en skala fra 1 til 10, hvor der for eksempel er en kollega, der ligger på 4 i samarbejde, et tænkt eksempel, men vi har en ambition om, at vi her i afdelingen skal ligge på 7. Der kunne man have en tilgang, der hedder, hvad er det, du gør galt for ikke at ligge op på 7? Man kunne også have en tilgang, der siger, hvad i alverden er det, du gør, du ligger på 4? Og så udforske det og gå ind i det og se på, hvad er det for nogle erfaringer, du har med allerede at nå op på 4. Så på den måde skal vi stille og roligt begynde at ændre vores verden til at fokusere på det, der virker, og også vores sprog fokusere på det, som vi lykkes med.